Okay, vi tager endnu et spil af det her fantastiske spil, Phasmophobia, som jeg er virkelig, virkelig sindssyg til. I hvert fald, hvis man lige så min sidste video, hvor jeg var rigtig god. Alligevel ikke helt. Det her det er et nyt map, jeg ikke har prøvet før. Det er Willow Street, og det er et ret lille map, tror jeg. Det var faktisk derfor, jeg valgte det. Men lad os komme i gang. Det vi skal finde Betty Jones, og Betty Jones var alle, og ja, vi kigger på at optage en video af spøgelset. Tag et billede af et spøgelse, få en gennemsnitlig forstand på under 25%. Der skal vi ikke hen. Det gider jeg slet ikke. Det tør jeg slet ikke. Men vi skal starte et sted, og vi tager det der kamera der, starter med det. Hvad fanden er det så, vi plejer at tage? AMF-måleren, hvis nu at den skulle give tegn på et eller andet, whatever. Og let's go, yeah, let's take the key. Let's take the key. Okay. Lad os se, hvad der sker. Et lille hyggeligt hus går vi ind til. Og nu kommer vi ind. Welcome. Tak skal du have. Nu må vi se. Altså, jeg er jo en... jeg siger det direkte. Jeg er jo en lille kylling. Luk døren. Okay, et dejligt en lille stue her, hyggestue. Og vi gider ikke tage lyset, fordi vi skal jo ligesom der er orbs, egentlig, ikke? Jeg ved faktisk ikke, om man kan se orbs, selvom der er lyset er slukket. Eller tændt hedder det. Det ved jeg ikke, men det er det, vi nu kigger lige i alle rummene. Om der skulle være noget, fordi at jeg holder dem at fortælle, eller i hvert fald set på YouTube, at 50% af alle spøgelser har sådan en orb, så det er en god indikator for, at du kan finde ghost room, hvis der er et orb. Stor chance for, at der er en orb, kan man sige. Så det er sådan, vi starter ud. Okay, en kælder. Jeg har ikke taget lys med. Kan vi ikke lige, kan vi bruge den her som en form for lampe? Shit. Kan vi gøre det sådan her? Er det bare sådan en lille kælder? Kan vi ikke tage noget lys her, eller hvad? Nu bliver jeg sgu da bange. Det er lidt hurtigt. Okay, det er en nøjenkælder, det her. Okay, der er langt hen til, hvis den slukker lyset. Okay. Okay, indtil videre ikke en dødt. Tænd lidt lyset. Så lad os lige... Okay, der er simpelthen også rum herinde. Okay, nøjeren. Nøjeren. Og der er rum her også. Det er sgu da rigtig godt. Der er sådan en elevpæl der, eller... Kan vi få noget her? Ingenting. Er det hvad der passe? Okay. Måske vi lige skulle lukke de her døre her. I tilfælde af, at den er ballade. Så kan vi se, at den går ind i det rum der. Okay. Op igen. Godt. Skal vi ikke tænde noget lys her, eller hvad? Skal vi lige hurtigt? Får vi noget, kan vi? Dut. Værelse. Det der med, jeg ved faktisk ikke, hvor hurtigt, altså det tager jo tid for de der orbs at komme frem. Eller bare det med det samme. Det kan jeg jo lige skrive i kommentarfeltet, hvis I ved det. Jeg tager gerne imod tips og tricks. Det er helt sikkert. Kom lige ud til formen her. Er den låst, eller hvad? Åh. Jeg føler, det er lidt slow start. Skal ikke en dyt. Ikke en dyt. Okay, har vi så været hele rummet nu, eller hvad? Eller hele huset? Eller hvad er der ikke noget her? Har vi været herinde?
Skæftig dør her. Og du var kælderen. Nå ja. Køler. Garage. Det er fedt at filme hele huset nu. Uden noget held. Skal vi slukke lyset her? Det ser. Okay, det bliver så koldt herinde. Okay, det må være ghost room, det her. Kan vi gøre noget? Kan vi sætte den her og så lige... Okay, lad os lige... Jeg spørger om det er fordi døren har været åben nu. Er det bare den åben? Det kan jeg sgu ikke huske. Fik jeg lukket? Det gør jeg da. Nå, lad os lige lure. Der har været lidt aktivitet. Okay. Lad os lige lure, ja. Der sker ingen dødt. Spørgsmålet er, om vi skal tage noget... Det der med... Nej, vi skal jo egentlig lige... vende lidt. Skal vi ikke... Den ligger lige der. Jeg kan lige nok se, hvor det går room. Så nu lige ligger temperaturmåleren her. Okay, nu er fjernsynet tændt. Okay. Kan vi gøre noget med det? Kan vi slukke det igen? Det var da irriterende lyd. Det var da ikke tændt før, var det? Okay, jeg skal lægge den der. Hvordan fanden ligger min smiden? Ja, det er i hvert fald... Skulle det under frostgrader? Eller skulle det bare være koldt? Hvorfor kan jeg ikke huske det nu? Nøjeren. Okay. Der er ikke noget MF5. Der. Tak. Så slukker lyset af din... Tak. Hej, hvad er det? Hey, er det ikke... Det der en finger, det der? Super. Den er ikke frostgrader. Hvad siger den? Så ikke... Lad os lige lægge det her også. Tut. Hvad siger den? Ja, så slukker det igen. Lille hund. Nå, lad os lige gå ud og få de andre ting. Fordi at... lad os lige den der med en bevægelsessensor. Og så vil ikke snakke med den. Lad os se, hvad siger den her. Giver der noget? Jeg vil ikke lige hånd de der ghost orbs. Men lad os lige bevise, fordi at vi fik jo et ultraviolet. En finger, fatter vi. Og det er jo godt. Hvad har vi med okay. Lad os lige gøre sådan der. Så skulle jeg sige den her. Okay, super. Det er godt nok. Det er godt nok. Lad os lige starte med at sætte den der. Kan vi ikke sætte den der, så vi ved, når den er i rummet, eller hvad? Der er ikke frostgrader. Er du venlig? Are you friendly? Where are you? How old are you?
Where are you? Are you friendly? Oh. Nej, han gik ikke med 5. Det kan man tænke. Det er ikke meget skræt. Lad os lige prøve at se. Den der. Jeg har set der. Bum bum. Godt. Det kan vi godt. Er du venlig? Where are you? How old are you? Hvor gammel er du? Hvor er du? Er du venlig? Var der ikke noget? Nå, så lad os lige prøve. Og så sådan her. Det er så kameraet. Så sådan her. Det er altid på igen. Så lad os lige prøve at gå ud igen. Ud igen. Hvad siger den? Ja, den er fin, ja. Så kunne man jo se... Det eneste, vi har til det der ultravildt, det ved vi jo. Det skal ikke dødt. Giv mig noget, spøgelse. Jeg skal se, hvad fanden er der her på mig her. Har jeg smidt det hele? Har jeg smidt noget på mig? Den der skal vi lige have med. Godt, kameraet med også. Okay, lad os gå. Så jeg lægge den her pind her. Vi skal lige lægge den her. Luk der. Det er da koldt, men det er altså ikke 40 grader. Men det er jo det her, det er jo så ikke. Altså, det er jo det her, der går. Så det er jo det her, vi skal. Ja, den virker. Den er ikke skrevet, så vi tager billeder for sjov. Jamen, der kan man tage billeder af ultraviolet. Det var flot. Hvad er det, jeg prøver på? Jeg spilder nok lidt min tid her. Om så er det væk, jo. Okay, det forsvinder. Men den der har vi. Hvor gjorde vi af den der? Er du venlig? Hvor er du? Hvor gammel er du? Where are you? Where are you? Are you friendly? How old are you? Come on, Jesus. Giver mig ikke noget. Den er måske heller ikke. Skal vi lige prøve at gå ud og prøve at lure. Og så den kommer frem. Hvad kan vi gøre? Og meget sejt, hvis den lige gad at tegne den der. Skrive en lille hilsen. Eller hvis den viser sig i det der lys der. Der. Laserspøgelse. Okay. Okay, laserspøgelse. Laserprojekter. Bam, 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 bam. Så spørgsmålet er, hvad der er spøgelse for en radio. Det går, vi skal lægge bogen til dig på døren, så skal vi prøve det.
Shit, han ser... Yes, man kan se billederne. Okay. Og det var vel ikke brødskader. Jeg kommer nødt til at billede det der, kommer af. Are you friendly? Where are you? How old are you? Hvor gammel er du? Hvor er du? Er du venlig? Okay. Men hvorfor går den lige forbi den der? Nej, men det er ikke en 5'er. Eller hvad? Nej, den kommer sgu ikke op på 5. Har den lige været her? Er du venlig? Hvor er du? Hvor gammel er du? Så kan vi bedre til derovre. Where are you? Are you friendly? Where are you? Det er jo ikke en 5'er, jo. Den har jo lige kastet mig noget. Hvad fanden? Åh. Er du venlig? Are you friendly? Where are you? How old are you? How old are you? Pis, mand. Den kastede mig, eller? Den har jo kastet mig ting. Der var den igen. Er du venlig? Hvor er du? Hvor gammel er du? Nu bliver du easy. Alt det er godt. Nu begynder det at blive lidt. Nu kan jeg ikke finde ud af, hvad det sidste skulle være. Det må være med 5. Der må ikke op på 5. Men hvad er det for en, der skal være op på 5 egentlig? Er det der taltal, eller taltal, det der 5-tal, eller er det det der ovenover? Det må være det der, vet du. Okay. Så den har du i hvert fald. Shit, mand. Bevis på fysisk form. Fik jeg taget billeder der, det kunne man sgu gøre. Tag et billede. Nå, det er fedt, mand. Jeg kan nu begynde at blive lidt nøjeren. Jeg vil fandme gerne. Jeg vil finde ud af, hvad det sidste skal være. Fuck det der kamera. Det er jo ikke frostgrader. Okay, vi gætter på... Sig, du var næsten op på 5 mand. Jeg håndter om lidt, jeg tør ikke mere. Eller tør jeg? Hvad er det, vi mangler her? Man har den skrevet i bogen. Har den ikke. Og der var altså lidt nøjeren, det der. Hvor vi gætter, jeg tør ikke mere. Selvom jeg ikke er så cool, så kan jeg godt fortælle jer, at jeg lige ved skidt hele tiden og spiller det spil. Det er altså. Men det ville bare være så ærgerligt, hvis det ikke var det. Fordi altså, det er ikke kameraet, det kan vi godt...
Hvad er det, man gør det? Det er ikke frostgrader. Det er ikke spøgelseskugle. Så det er åndsradio, er det heller ikke. Så det er en af de to der. Men det fik jeg jo ikke, mand. Skal vi gå ind og tjekke? Nu kan vi ned og skrive ind i de her billeder. Hvad sagde den? Den havde svaret 100%, hvis det var åndsradio. Altså jeg har stået den og snakket sådan 1000 gange. Så det er i hvert fald en nære spøgelse. Og lige det der. Nej, det har den ikke gjort, det der. Det bliver... Den kommer bare ikke op på 5, jo. Okay, men jeg ved, er det 5-tal der, eller hvad skal den hele vejen derovre? Jeg kan ikke, altså jeg ved ikke, om I kan se, hvis man kigger, nu kan jeg jo ikke pege, men I kan se, der er et 5-tal i midten, og så er der sådan et svagt 5-tal, altså der er jo flere 5-tal, jeg ved ikke lige, hvorfor det er, men du tror ikke, hvad der er inden for de hånderne, altså lidt. Så vi bliver enige om, at vi har fået laserprojekter, vi har fået ultraviolet og MF5 niveau 5. Den er altså svær, om jeg har fået den, men og du skal huske at gætte. Den vil krydse af, den krydse af, den krydse af. Okay, det er det, vi kører med, ikke? Yes. Lad os se. Jeg er lige ved at skide i bukserne. Det ligner et barn, det der spøgelse. It looked like a child. Nej, se, nej. Du er forkert. Phantom. Hvad kan det? Hvor er det irriterende. Hvad skal vi lige finde ud af? Dude. Hvor er det henne? Der. Jeg har snakket til den 1000 gange, mand. Når jeg mister forstand, man kan, når du kigger på dem. Det gjorde jeg jo, det gik også lige pludselig rigtig stærkt. Midlet til at tage et billede. Et fantomfølelse af et spøgelse, der kan besætte de levende, sprede frygt blandt folk i nærheden. De hedkaldes aftest fra, når oftest, meget ikke glas. Ja. Det var altså lidt spændende. Ny bane. Tak fordi du så med på den her video. Husk at like og subscribe, så vil vi sindssygt glade. Vi ses.